Er der nogen af jer, der har overvejet, hvordan det er, man bliver lykkelig? Det er så heldigt, at jeg har fundet ud af, hvordan man bliver lykkelig. Yeah. Okay, så vil jeg gerne se jer, som kommer op med hænderne lige fra fucking starten af. Sådan der. Omkvædet går cirka sådan her. Ja, ja, og giv mig pæn, så jeg kan blive lykkelig langt og pæn. Intet er vigtigt, ja. Giv mig pæn, så kan jeg blive lykkelig langt og pæn. Det kan ikke sætte mig. Indtil for nylig kunne jeg ikke lade mig forenkle. Hvad er det dyb og mystisk? Hvad seriøst, hvad jeg tænkte nu? Ved jeg, at undergrund trap er en enkel for? Nu ved jeg, at det hele handler om penge. Hvordan kunne jeg være så flint? Jeg skammer mig, men ingen andre var der til at forandre mig. Så i stedet for at se ind, tog jeg ud på samfundet for at finde ud af, hvad interessen var. Og interessen var kort og kontant. Hvad interessen var kort og kontant. For gik jeg op i filosofi og poesi, og du har været rig nu. Tænke mange år, der forsvandt. Jeg vil have penge kontant. Der dukker op til din fest for at stå med din flaskepand. Kan man ikke købe lykke? Man kan gøre et forsøg. Hele den vestlige verden står i kø. Så giv mig fame, så jeg kan blive lykkelig langt og bag. Op med hænderne. Giv mig fame, så kan jeg blive lykkelig langt og bag. Op med hænderne. Giv mig fame, så jeg kan blive lykkelig langt og bag. Op med hænderne. Giv mig fame. Det kan ikke svinge mig. Jeg har berømmelse i en tid, hvor man blot kan lave pop og få folk til. Jeg synes, det er godt at komme til tops med det. Fuck hvad det koster, de hjælper, de rømmer. Går videre til det næste, der er hot med en fisk tilkommelse. Jeg skal ikke opfinde den dybe til lærme. Men følge opskriften, så det må ikke lyde og dessert. Gør mig kendt, sæt min lyd ud til verden. Ved jeg bliver den næste superstar. Giv mig opmærksomhed. Så skal jeg have lyst til at gå på klop med mig. Fyrene vil sikkert synes, det hele er fucked med mig. Men børnene vil se op til mig. Synes jeg er sej, når jeg så forkælde dansker. Giver verden en fuckfinger. Jeg vil altid bare kunne tage den på mit visa. Må få fat på en Lolita. Goddag, mit navn er Balthazar. Skal vi ikke gerne par? Så fik jeg i morgen kan skrive. Vi er det danske svar for Brad og Angelina. Gør mig pain. Fortæl mig, hvordan jeg kan blive pæn som mennesker. Vi elsker mig, jeg er klar til at give det hele op. Min krop er ikke snart på plastikkirurgi. Min fornuft er ikke snart for at snart til råd, så sind i livet. Jeg kontrollerer min mimik, så når jeg stiler. Er det kun fordi, jeg vil give udtryk for, at jeg kan lide dig? Selvom du er grim, vil jeg ikke bringe det på min hand. Min frygt og rynker, den vil blive dig. For fanden. Har noget grueligt galt med mig. Jeg kan se det nu, husk det bliver det klart for mig. Du klæder mig ikke med hu. Jeg vil få en frisyr, måske en af dine kyr. Og en Casio ur, en af de dyr. Så vis mig dine gadgets, stacket, vis mig dit kunst. Du har en bump til panden, plus du ligner en bums. Køb dig et par Ray-Bans. Nu vil starten på at blive med mig. Den svansede version af Patrick Bateman. Tusind tak.